Et styks mic-opsætning. Manden bag. Det er en dynamisk mikrofon fra slut 60'erne. Og så har vi en Tagamine. But I can't resist you, lover. The trouble. Kæmpe optur over det. Det er lige pludselig blevet et helt andet dyr, end jeg lige havde faldet. Et helt andet dyr. Fik vi lavet så smuk musik, at himlen begyndte at græde? Bummelum, hva'?